Det, der kommer til at ske nu, det er, at vi, vi går ud nu, at gør Asger ud og snakker med Martin Myggen ude ved, ude ved grillerne og det. Og så kommer vi ind, og så snakker vi lidt om gaveidéer og lidt omkring produkter og sådan ting. Så Asger, hvis nu tager jeg med ud til Martin derude, jeg tror lige, jeg går med ud og siger hej til ham derude. Ja, lad os gøre det. Ja. Så. Det var godt. Så vi går ud og kigger, hvad Martin har legnet op på bordet her af ingredienser. Hej Martin. Goddag Asger. Hvad har du gang i her på bordet? Hej Martin. Jeg vil lige gå med og sige hej til dig. Oh, det var dejligt. Tak. Det kan være, at du vil fortælle os lidt om, hvad du skal lave i dag. Der er tændt for. Er der lyd på? Har vi lyd på Martin? Nå. Ja. Godt. Martin, vil du fortælle os lidt om, hvad det er for nogle råvarer, du har, og hvad du skal lave i dag? Ja, det vil jeg i hvert fald. Først og fremmest, altså, and, ikke? Skal man have jul? Jul, så skal man have and, det er det, jeg vil sige. Den er her, og så flæskesteg, det er nogen, der er her, så den skal vi selvfølgelig også lave senere. Men anden steg er den, vi først skal have over. Og så skal vi selvfølgelig lave, skal lave almindelige kartofler, skal lave brune kartofler, skal lave rødkål. Og så har vi en lille bonus også. Vi skal lave brændte mandler. Og så selvfølgelig også lave den brune julesauce. Så vi laver traditionel dansk julemad på grill. Dansk julemad, ja. Yes. Jeg tror, det eneste, vi ikke laver, det er nok chipsene. Eller så, yes. Og så tænker jeg, at publikum skal være lidt opmærksom her nu. Der er noget foran skærmen. Så. Men Martin, ja. Med hensyn til anden der... Hvad er vigtigt, når man skal ud og vælge den rigtige juleand? Ja, det er lidt forskelligt, hvad man kan gå efter. Man kan godt gå ned og så købe en rigtig billig and. Men tit og ofte, fordi de her billige ander, der er ikke så meget kød på, som der er på dem, der koster lidt mere. Der er landand, der er berberiand, og så kan man finde noget fransk fancy noget. Jeg vil sige, konsistensmæssigt, smagsmæssigt, det kan godt være lidt anderledes, men der er ikke... Det er ikke vanvittigt meget forskel, men gå efter en, der vejer lidt. Skrovmæssigt har det faktisk det samme indhold, så derfor der er der faktisk mere kød på en, der vejer mere. Det giver selv, fordi skrovet bliver ikke ret meget større, så der er godt med kød på. Du kan godt, det er sådan en anden vejer, det er sådan en som den her vejer 3400 gram. Og den, vi har her i dag, det er en... Det her, det er en bærbrian. Det er en bærbrian, ja. Ja, lige præcis. Og så nogle gange, så følger der jo... posen her med indmad. Så ja. Nogen de tager, så smider de i skralderen, det synes jeg er synd. Så jeg lægger den faktisk altid sammen med lidt vingespidser og noget. Altså faktisk den yderste, det kan jeg lige prøve at vise her. Når jeg nu gør den klar. Så tager jeg den yderst. De to yderste led her. Sådan der. Det kommer jeg med ned i min... Sammen med indmaden. Rødbak herovre. Sammen med indmaden. Ja. Og så sammen med, når jeg hakker med det. Det kommer jeg selvfølgelig tilbage til, når vi sætter den over. Men med æbler og appelsin og svisker, som jeg kommer ind i. Hvis jeg noget overskud af det, sådan at det ikke kan være derinde i. Man laver altid for meget af det. Så putter jeg faktisk det ned i også, sammen med noget vand. Så det ligger og søber lidt. Så kan man også lige komme et løg i, for at lige give det til smag. Til sovsen vil for eksempel også bruge det. Ja, det er for, at vi kan få vores sovs. Vi skal have den her til at være under. Anden her kommer til at blive lavet på rotisserie i grillen her. Og så kommer drøbbakken under, og så drøber det jo ned. Så skal man så huske få vandet her ud, inden det fordamper. Eller så skal vi sørge for at hælde vandet en gang imellem, fordi det er træls, og sovsen forsvinder, vil jeg sige. Så. Men det kan være, du vil fortælle lidt om, hvad der skal puttes ind i anden her, og måske også, hvordan du har tænkt dig at krydre den. Ja, det er præcis. Vi kan lige gøre dem her sådan der. Lige om lidt, så går jeg lige over, og så får jeg selvfølgelig... Jeg vil gerne lige vaske den her ind i. Men kan se her, når man åbner, så er en anden her. Så er det så godt med fedt her. Det kan man så også selvfølgelig også, men over med det. Fordi vi vil godt have lidt andet fedt, som kommer til at også drøbe lidt af. Det vil vi gerne have til at være, eller det flyder ovenpå her. Så når vi hælder helt fra, så ligger der simpelthen den her fong, den kraftige, som vi skal bruge til sovsen, den ligger i bunden. Og så ligger fedt ovenpå. Og fedtet, det tager vi fra, uden at smide væk. Fordi det kan vi blandt andet bruge til at lave sovs af, og man kan også bruge det, når vi skal lave vores rødkød. Så lige til sidst, der kommer en lille andet fedt i. Det bliver rigtig godt. En generel andet fedt kan bruges til mange ting ellers. Men den er nemlig lige gå over og vaske. Det gør jeg lige om lidt, så går jeg herover. Så er der nogen, der er den her fætter, der sidder her. Gumpen, som man kalder den. Der er nogen, de skærer den af. Men jeg synes, jeg skærer kun lige det her stykke af her.
Sådan der. Og det er simpelthen fordi det her. Og gumpen der er i bagenden, så det er lidt brunligt at sidde her. Ja, det behøver jeg ikke fortælle hvorfor, men det er noget vigtigt at spise. Sådan der. Så væk med det. Men grunden til at jeg ikke piller den af, det er fordi at den er faktisk god når jeg skal lukke den. Så kan den lige hjælpe med ligesom at få det lukket godt til her, når jeg får fyldt den i. Og det samme med alt det skind, der sidder her. Hvis der er alt for meget af det, nogle gange så er det så meget her, så kan man godt tage lidt af det af. Men skindet lader det sidde på, og så kan man lukke med kødnål, som jeg har med her, eller med snor. Ja, men det vil sige generelt, alt hvad du sådan set skærer af den, det gemmer du lige bortset fra. Jeg gør faktisk over i drøbbakken med det. Det giver smag af det hele. Man kan også komme løg i, det ved jeg ikke, hvad jeg fik sagt. Det kan man også gøre. Yes. Så sådan der. Og ellers så sådan der. I kan også se, det er igen en god sauer, det her. Nu er der nogen, der vil have... Det er leveren, der er her. Det er det, der skal have kortest tid. Det kunne jeg faktisk godt finde på at lave ved siden af, så bare lige stege hurtigt, fordi det synes jeg, det smager så godt, så det kunne jeg godt finde på at bare spise for sig. Men der er nogen, de synes, så dør de, hvis de får sådan noget. Skyller de mine fingre. Sådan der. Det, jeg kommer til at putte ind i, det er så bælge boskup æbler, det her. Altså, det vi også på dansk kalder madæbler. Meget syrlige, når de bliver brune med det samme, når jeg skal have dem ud. Er det ikke sådan noget, man bare har lyst til at spise dem? Det er meget sur i det. Så kommer jeg lidt appelsin i også. Det bliver bare skåret i små stykker. Altså selvfølgelig appelsin uden skrællen, det er lidt vigtigt. Og det samme med æblerne. Og så er der svæsker, som er stenfri. Husk det. Og er der sten i den, så får den pillet ud. De tre ting hakker jeg små stykker for at blande op med salt og peber. Fordi så er jeg fri for min anden steg, så er jeg simpelthen fri for at stå og holde den op, og så krydder jeg det med salt og peber indeni. Så i stedet for så krydder det fyld, jeg kommer indeni. Så smart. Yes. Super smart. Så gør jeg det. Ja, og så når den er klar, så bliver den simpelthen taget på spyd over på grillen, og så starter jeg ved 200 grader. Så når den begynder at få lidt farve, så skruer jeg lidt ned for den. Generelt, når man bruger rotisseri med and, så skal man lige være lidt forsigtig, at det ikke er for høj varme, fordi så kan den godt blive lidt mørk. Ja. I det. Så. Men, det er det, jeg vil starte med at gøre. Så, Hvis nu man synes, man er lidt presset på tid juleaften, er der så noget af, at man måske kunne lave i forvejen? Man kan da ikke være presset på tid juleaften. Altså, jeg vil sige for mig, altså, nu er jeg ikke den, der jule allermest. Jeg kan også få skyldet mine børn over, fordi jeg ikke gør det nok. Så lad os sige, man mangler grillareal. Man kan sagtens lave den dagen før, faktisk. Og så måske lige lave den lige til den... Altså den er færdig, men uden at være færdig. Altså den er sådan lige inden den er helt fuldstændig smadret. Og så på dagen skærer den ud, og så bare varme den op. Ja, så du klipper den ud. Ja, men jeg vil ikke lave den færdig, eller næsten færdig på rotisseriet, og så varme den op på rotisseriet igen dagen efter. Nej. Fordi det tager for lang tid simpelthen, fordi det er for stort stykke kød, så skal til at gennemvarme. Men små stykke kød skal faktisk hurtigt varme. Hvis man nu laver den dagen før og klipper den ud, hvor lang tid skal man så varme den cirka? På dagen? Ja. Jamen, der er 20 minutter. 20 minutter, ja. 20 minutter ved 200 grader. Så. Okay. Jeg tænder for grillen her, og så har jeg en tang et eller andet sted. Her. Så det, jeg lige gør herovre, det er... Fordi jeg skal bruge rotisseriet. Så vil jeg gerne have drøbbakken under. Så tager jeg den her rest her. Så lægger jeg omvendt ned i. På den her måde. Sådan der. Så når anden kommer på, så drøbbakken, så kan den stå hernede på. Og så kører på den måde der. Og hvordan selve skrovet an, altså selve oversiden her, hvad skal det, er det bare salt og peber, den skal? Det er bare salt og peber. Bare salt og peber. Og det er ikke noget med, at man marinerer dagen før, eller? Nej, det er aldrig godt. Nej. Så det kan være, at der er nogen, der gør. Yep. Jamen, det kan være, at vi skal prøve at gå ind og snakke med Søren. Så gør jeg lige lidt fyldt klar noget og sætter den over, så kan vi lige snakke om det, når du kommer tilbage. Så det glæder vi os til. Det er godt. Godt. Jamen, Søren, er du ved at være klar? Jeg tror, jeg er klar, Asger. Jeg har forberedt lidt herinde omkring lidt produkter. Vi starter lige herovre ved Travelcue'en. Og det er ikke sikkert, at alle har været med lige fra starten af, men vi kører en konkurrence i dag. Hvor man kan vinde den her lækre Travel Queue her. Og for at vinde den, så kan der på et tidspunkt dukke nisse op. Og så er det vigtigt, at man i kommentarfeltet skriver nisse.
Og så trækker vi simpelthen lod blandt alle de her kommentarer. Og så er der en, der løber afsted med den her lækre Travel Cube. Men en af de nyheder, jeg gerne vil vise jer, som kommer nu her til den kommende sæson, det er den her. Og skal vi lige arrangere os rigtigt her? Jeg har sådan nogle kryds, man står på, ligesom når det er rigtig tv, ikke? Phantom-grillen her. Der kommer tre grille ind i Phantom-serien. Og den ene har Martin derude, han griller på. Jeg ved, der er nogen af jer, der venter på at komme til at se de her Phantom-grille. Og vi har desværre kun to af dem her i dag. Den anden, den må vi vente lidt på endnu, fordi vi har ikke kunne få vareprøver på den. Men på den her Travel Q 285 i Phantom-serien, der kan man se, den er pivfræk, fordi den er mat sort over det hele. Det eneste, sådan set, der ikke er sort på den, det er lige Napoleon-logoet, og så op på termometer. Og i den her grill her, der medfølger der et rotisseri. Man kan se, der har lige ligget lidt mad her på, fordi vi har været ude og lave lidt fotoshoot til den, så vi er klar til, at vi kan få det i aviser rundt omkring i de forskellige kæder. En grill, som vi glæder os rigtig meget til at få hjem og få ud og rulle på landevejene. Hvor ligger vi henne prisklasse her? Sådan? Jamen den her, den ligger til en vejledende pris på de 3800, men det er jo ikke altid den pris, der kører ude i butikkerne, men 3800 ligger den på til en vejledende pris. Og der kommer også en anden nyhed, som jeg lige vil vise jer. Jeg så også, der er nogen, der kommenterede på det. Og det kan jo være, at... Nej, jeg vil lige vise den. Den kommer herover. Prøv at komme herover. Den er lige her. Her har vi rotisseri til Travel Queen. Jeg ved, det har været noget, som rigtig mange af jer har efterspurgt de sidste par år. Og nu det her, det er bare igen en vareprøve, så vi har ikke spydet på. Men det, der er lidt finten ved her, det er, at man også kan bruge den til pizzaovn. Så den kommer til at få en åbning her til pizza, og lurer mig, om ikke vi kan få myggen til at lave nogle pizzaer på den her, når de kommer hjem her til lige starten af det nye år, sådan februar-marts måned kommer de hjem. Så den glæder vi os rigtig meget til, at den passer på alle modellerne af Travel Cube. Så det er en af de nyheder, der kommer her til næste år. Spændende. Ja. Spændende. Lad os prøve at gå videre herovre, fordi en af de ting, som vi også får lidt forespørgsel på herovre, det er vores Rogue-linje, som jeg gerne lige vil prøve at præsentere for jer her. Inden vi lige går i gang med Rogue-linjen, så vil jeg lige vise jer her, at jeg har lige taget sådan en t-shirt med. Det er den, vi har her. Og hvis der er nogen af jer, den kan man selvfølgelig købe inde på vores mini-webshop. Det er sådan, vi har en lille webshop på vores hjemmeside, backyardliving.dk. Og der kan man også købe den her Napoleon t-shirt. Derudover så kan I se, at vi går rundt med forklæde på nogle af os. Det er sådan et. Jeg har et på. Ja, du har et på lige der, Asger. Det er fra firmaet Mood, hvor vi sammen med dem har lavet et Napoleon. Og den vejledende pris på det her er 7,99. Og der er jer, der køber et i løbet af i dag indtil i morgen tidlig klokken 7, så kan man købe det til 6,99. Det kunne jo være en okay gaveidé til faren, der har en Napoleon grill. Og jeg vil sige, at de er ret lækre. Det er jo sådan noget læder. Så det er ikke stof. Det er ikke stof. Så har vi en kæmpe stor nyhed, vi skal vise jer. Det, eller fortælle om. Det har jeg også sagt i den her appetizer. Og det er faktisk sådan, at vi har fået et nyt brand ind hos os. Og det er et nyt termometer, vi har fået. Og vi har fået det termometer, der hedder The Meat Stick. Og det ser sådan her ud. Og det er et trådløst termometer, så ikke mere ledning, når vi kører rundt med termometer her. Og ja, vi glæder os bare til at komme i gang med at bruge det. Vi har kun lige fået et par enkelte vareprøver af det nu. Vi har, så kan man lige se det rigtigt. Og det kører Bluetooth, rækkevidde 80 meter. Når man siger 80 meter, så er det jo ud over en åben mark. Men 80 meter rækkevidde, og hvis man vil, kan man tilkøbe flere prober. Man kan bruge den samme lader, og så kan man købe en wifi bridge til den. Og der bliver nogle forskellige sæt, man kan købe, og de er allerede solgt godt ind ude i de forskellige kæder, så når I kommer ud til jeres lokale Napoleon-forhandler, så vil I også se vores meatstick ligge derude. Og hvordan er det er sådan med rengøring af den og sådan noget? Hvordan er det? Ja, det er smart. Det var et godt spørgsmål. Det var et ledende spørgsmål. Den her, den er faktisk vandtæt og kan gå i opvaskemaskinen. Så når man er færdig med at grille, jamen, så smider man bare den her ned i kurven til bestik.
Man skal så lige, den kan ikke vende sådan, og sådan lader man med at stikke sig. Og den kan faktisk også gå med i sous-viden, hvis man sous-vider. Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, man putter den med derned i. Men så kan man i hvert fald holde øje med, hvor varmt, hvordan kødet det udvikler sig. Og man kan faktisk adde flere sticks, altså putte flere sticks til den samme. Så man tager den ud af laderen her, så er den aktiveret i 30 minutter, og så stopper den. Så kan man lægge den i skuffen og lægge en probe mere til. Og hvad kommer de til at koste, dem her? Den ligger vejledende til 8,99, det sæt her. Og den måler selvfølgelig også temperaturen inde i grillen, og der er alarmer, man kan sætte, og den udregner tiden til, hvornår det er færdig maden og det hele. Den får en bror, eller en lille søster, eller en lille bror, eller hvad skal man sige. Og det er virkelig en bitte fix sag her. Og jeg vil sige, at den her den er nok lidt mest ind til køkkenet. Den måler ikke temperaturen inde i grillen. Og den er ikke så lang, stikken, men man kan så bruge den, hvis man steger en bøf på panden. Det ved jeg godt, det er fyrer her. Det gør vi jo ikke, vi steger dem ude på grillen. Men, eller inde i ovnen, hvis man skal lave et stykke kød. Men den kan i hvert fald fås, den her. Vi prøver at snakke lidt mere om meatstikken lidt senere, men det her med Rogue-linjen her, måske skal I prøve at se. Det er sådan med Rogue-serien, at rigtig mange, de er sådan, de synes, det er lidt svært det med Rogue, fordi hvis man tager andre brands, så når man kravler op af i prisserien, så vil der være, så skifter de navn undervejs og kommer til at se anderledes ud. Det er sådan med Rogue'en, at der har vi fra 34,99, som er den her, som er en tobrænder, Rogue. Og så har vi op til den største, den, faktisk den, der er ude ved Martin. En 625, den står også lige herhen. Hvor at, vi har hele svineriet med. Vi har bagbrænder, sizzlezone, lys i knapperne. Så altså grill, der går fra 3500 op til 15.000. Og så er det egentlig bare kun sådan, man ligger på undervejs, når man kravler opad per grill. Og vi kan lige sådan prøve hurtigt at løbe det igennem. Noget af det, som synes jeg, som danskerne, de går rigtig meget op i, det er jo det her med rotisseriet. Vi sælger jo rigtig mange rotisserier, og nu har det været i grillbranchen i snart 20 år. Og alle de brands, vi har haft med at gøre, de internationale folk, der har med grillen at gøre, de spørger altid, hvad vi gør i Danmark, hvorfor vi sælger så mange rotisserier. Og danskerne, de er bare glade for at have tingene til at snore ind på grillen. Og hvis vi tager Rogue-serien her, så er det sådan, at vi har 9 cm frigang her fra, hvor spydet ligger, og så ned til resten. Og det gør, at man godt kan have et rotisseri til at køre der. Man kan også godt have en 1300 gram kylling til at sidde der på, eller sådan noget i den stil. Bliver den ret meget større, så skal man nok lige have bundet benene op på den. Den har noget frigang, men den har ikke så meget frigang, som vi havde på Lexen. Vi har også en Legend grill, som jeg lige prøver at vise jer, når vi lige kommer over til den. Der har vi den høje cookbox i, og ellers på vores Prestige-serie. Vi får jo en Prestige-grill hjem i år. Eller i år. Det hedder jo 2021 til næste år. Hvor vi har den høje cookbox i den, der hedder Phantom også. Men ellers så må man altså fjerne resten, hvis vi skal til at arbejde med noget, der er lidt større end en 1300 gram kylling eller en mindre steg. Ja, og ligesom Martin viste derude, hvis man tager resten op, så man kan eventuelt lægge resten længere ned og bruge den til at stille sin drypbakke på. Ja, det trick Martin har med, hvor man lige lægger resten på tværs dernede, og så ligger drypbakken derpå. Det er super godt. Og man kan også gøre det, at hvis man har resten til at lægge dernede, skub det, man bruger på rotisseriet over til den ene side, og så kan man altså godt bruge resten i den anden side. Det er lige med at være lidt kreativ der. Men vi starter hernede i 34,99 med to brændere, og de næste tre grill, eller to grill, jeg lige viser jer, de er egentlig identiske. Der kommer bare en brænder mere på. Så det er bare jamen, to personer, to brændere, tre til fire personer herovre på den her. Det, der er også godt ved de her Rogue grill her, det er, at hvis man synes, at grillen fylder lidt meget, der er selvfølgelig mændene, de synes, at det er fedt at have en grill, der er stor og fylder noget, men så er sidebordene altså nemmere at slå ned. Og lige nøjagtigt den her med de tre brændere, der kan man købe betræk til, hvor at der mister vi lige tråden der. hvor sidebordene er slået ned, så den fylder mindst muligt. Og over på vores tobrænder, det betræk, der følger med til den, jamen, der er kun, hvor sidebordene slår ned. Så det skal man så slå sidebordene ned. Og det er ofte, fordi hvis man køber tobrænderen, så er det en altan eller
et eller andet, hvor man gerne vil have, det fylder så lidt som muligt, og så slår man sidebordet ned. Vi kigger lidt på tilbehør senere med det her med betræk og vedligehold, og det, ja, der kommer noget det senere. Det tager vi lige og snakker lidt om. Men ellers så en træbrænder, det er jo sådan den gængse grill. Fantastisk størrelse, hvor at man kan lave det mest på. Det er klart, at hvis vi går op og får et stort ovl med en masse tangenter, så kan vi lave meget mere derpå, også i forhold til grøntsager og hvad hedder det, tilbehør og så videre. Men hvis man er familien eller personen, hvor man siger, okay, jeg vil godt lave lidt af tilbehør ude på grillen, så sådan en træbrænder, den rammer altså rigtig mange. Altså det er vores mest solgte grillstørrelse. Ja. Og vi kan lige prøve at se her, vi kan se, hvor stor den bliver, når den kommer op og lige får en brænder mere på. Og den har vi så her, hvor vi har vores 525, helt plain, ikke noget dingedar på den. Der er kun fire brændere, masser af grillareal. Det er familiemodellen. Det er familiemodellen til den lidt større familie end to personer. Ja, der er rigtig mange, der spørger sådan til gasforbruget og alt sådan noget. Er der dobbeltlåg på og sådan noget? På alle grill, der er der en reven herovre bagpå, hvor at varmen kommer ud, eller ikke varmen kommer ud, men den skal have ilt, for den kan grille. Og der er altså en stor rille herovre bagpå. Den rille, nu spurgte jeg Wolfgang ved ham, der har startet Napoleon-firmaet. Han lever jo bedst af velgående i dag nu. Og han siger, at det giver ingenting på gasforbruget, om man har dobbeltlåg, ikke har dobbeltlåg. Det er sådan, at vi har jo dobbeltlåg på alle de grille, hvor vi har rustfri låg på. Men det er udelukkende for, at den ikke skal give sådan et blåt skær på låget, fordi at det rustfri stål det bliver varmt. Så skal vi prøve at gå lidt videre og se den næste, der kommer. Her der kommer vi op i vores XT-model. Og på XT-modellen her, der får vi så, det er den første grill, hvor vi får sizzle-zone på. Og her er vi oppe og have den lille sizzle-zone på. Og når man har den lille sizzle-zone, så kan man faktisk slå sidebordet ned, fordi resten den sidder fast. Så når man slår sidebordet ned, jeg vil sige sådan, at omkring det med at slå sidebord ned, når man har sizzle-zone. Hvis man er flittig bruger af sizzle-zone, så vil jeg ikke slå sidebord ned. For det er sådan med tyngdekraften, at sådan noget fedt, der løber nedad. Og der sidder sådan en lille drypbak, der sidder inde under sizzle-zone. Der løber fedtet ned i. Tipper vi den 90 grader nedad, så løber det nedad. Så er det god idé at tømme den inden? Ja, det tror jeg da. Så det vil jeg anbefale. Den her, den får lidt højere låg også. En grill til 7500 på de vejledende. Når vi siger priser, så siger vi altid de vejledende priser. Yes. Og så går vi videre. Så kommer vi ned til den her grill hernede, hvor vi har en special edition grill. Her. En 425 hedder det. Og igen, ligesom vi så op den der familiegrillen, der vi sagde med de tre brændere, jamen så har vi en grill her med tre brændere, fuldstændig samme størrelse. Men her begynder vi bare at tilkøbe lidt ting, når man køber det her. Det er til lidt gejl her, og dem der siger, det kan være, der sidder nogle kvinder derude, der siger, ah, men lys i knapperne, det behøver man ikke. Men det tror jeg, at manden, han er ikke helt af den samme opfattelse. Altså, jeg er glad for det. Jeg har selv en mørk terrasse, og det er faktisk det er fint nok at kan se, hvad den står på. Ja, og jeg synes også et eller andet sted, at det er sådan, nu er jo ikke den rigtige at spørge, men jeg er jo glad for Napoleon, og så når den står ude på terrassen, og man har gæster, og man har lavet mad på den, så står den derude og shiner. Det ser meget godt ud. På den her grill her, der får vi rustfri rist ind i, og det er 304 stål. Vi har stadigvæk støbejernen på sizzle-zone. Vi går så et niveau op i sizzle-zone. Vi har bagbrænder på. Og sådan en grill som den her, det er faktisk en grill, hvor vi har hele svineriet. Og den her, det er så den, hvor vi får en Phantom-grill. Og Phantom, til dem, der ikke har hørt det, så får vi tre grill i Phantom-serien. Jeg har lige vist Travel Q'en derovre i Phantom. Og så får vi en Rogue 425. Den står ude ved Martin, og vi kan prøve at kigge på den, når vi kommer derud. Den er pivfræk, og den kommer hjem nu her inden jul. Og vi har allerede solgt de første af dem, og vi glæder os rigtig meget til at få dem hjem. Virkelig en lækker grill. Og så kommer der en Prestige 500 til 20.000. Bliver produceret i Canada. Virkelig med nogle fede detaljer. Vi har den desværre ikke her, men med lys i knapperne, skifter farve, når man drejer på dem, og støbt 304 stål på rester og sådan noget, det er virkelig kæle for nogle detaljer på den. Super, super fed grill.
Så her har vi på 425'erne, de tre brændere. Så går vi op her. Nu har jeg sprunget over 525'eren, den har jeg ikke her. Men her er vi oppe i 625'eren, det er den største til 14.000 eller 15.000 kroner i vejledende. Og det er egentlig en grill helt identisk med den her over. Vi får bare noget mere. Og her har vi virkelig et stort grillareal. Kæmpe varmehylde herpå, bagbrænder i midten og hele svineriet. Noget af det, jeg synes, jeg godt kan fremhæve ved Rogue-linjen, det er jo det her med, at vi har 304 stål på brænderørene, 10 års garanti. De 10 efterfølgende år, der får man stumperen til halv pris. Man skal bare huske at vedligeholde sin brænderør. Min kæphest er altid vedligeholdelse, og det er det her med, at man sørger for at vedligeholde dem efter forespørgselen. Vi har på YouTube eller på vores under tips og tricks omkring vedligeholdelse, der har vi altså videoer, der ligger, hvor vi anbefaler, hvordan man gør det efter forskrifterne. Så selvom man har 10 års garanti på nogle brænderør, så er det ikke sådan noget med, at man kan købe sådan en grill her, og så bare gå i gang med at bruge den, og så tror man, at brænderørene de holder i 10 år. De skal vedligeholdes, de skal børstes ren for det rust, der opstår. For der opstår rust på dem, fordi de bliver 1400 grader varme, bliver de kølet ned igen, og så bliver de varme igen, kølet ned igen, og så kommer der rust. Så det skal vedligeholdes. Men ellers en grill, der er lavet i super kvalitet på alle leder og kanter. Det kan være, du vil fortælle lidt nu. Den her grill, den har sidselzonen, og den har bagbrænderen. Der er nok rigtig mange, der tænker, hvornår bruger jeg bagbrænderen, og hvornår bruger jeg sidselzonen? Ja, altså sidselzonen er jo en sidebrænder, hvor man kan bruge den som, man bruger en sidebrænder. Altså som vi altid har snakket sidebrænder. Og det er jo her, hvor vi kan sætte en gryde på, vi kan koge kartoflerne osv. Det kan den stadigvæk. Men det den også kan, det er, at den kan stege bøffen. Så hvis nu man har købt en rigtig lækker ribeye med god fedtmarmorering på, så når man smider den over på sizzlezonen, og det så bliver varmet op, fedtet begynder at drøbe ned, der kommer lidt flammer, og du smiler. Så bliver det flammehav. Det ser godt ud. Det ser rigtig lækkert ud. Men man har altid sådan med, at man tænker, nu er der flammer, og kødet det brænder. Men det gør det ikke. Det er selvfølgelig ikke. Man skal ikke gå på toilettet, mens man har smidt den på, og først skal til at spritte og vaske og alt muligt. Man skal stå ude ved grillen, men når flammerne de kommer, så kan den godt stå lige, og man kan sådan helt få den til at karamellisere på overfladen. Det er virkelig lækkert. Og man kan justere varmen på sidselzonen her også. Ja, så. Og man kan også hæve og sænke risten lidt. Der er kommet en vindskærm dertil, som vi er begyndt at sende ud til forhandleren. Den er lige landet nu her. Og vindskærmen, der er jo lidt vindfølsom, sizzlezonen. Det er ikke nogen hemmelighed, det siger vi alle steder. Fordi der er åben ild, så når det blæser, så bliver den udfordret. Og så kan man sætte en vindskærm op, og til den vindskærm, der følger der også grillspyd med. Og vi kan lige prøve at vise den lidt senere. Og derudover, kan man hæve resten højere op endnu, så man kan prøve at eksperimentere med at lave nogle forskellige ting. Lur mig, der kommer nok lidt video med det til næste år. Jeg vil så også sige, at vindfølsomheden, det er mest, når du lige tænder op. Ja. Når først du har lagt kødet på, så har den lidt mere stabil. Og bagbrænderen, vil du? Bagbrænderen, det kan vi også lige tage. Bagbrænderen er jo til, når man kører med rotisseriet. Og her kan man jo eksperimentere med rigtig mange ting. Man kan prøve at bruge bagbrænderen først, hvis man vil lave en flæskesteg. Man lige får sat sværen lidt i gang med at blive sprødet. Eller man kan lige toppe det til sidst, hvis nu kyllingen for eksempel ikke har fået sprødt skind, eller der ikke er kommet sprød svær på flæskestegen. Men jeg vil sige sådan, hvis man gør det på flæskestegen, og man har den til at stå og snore der, og man lige tænder for bagbrænderen, for den skal lige have det sidste, så vil jeg sige sådan, at fra sprød svær til sort svær, det er sådan. Så man skal holde øje med den. Man skal holde øje med den, ligesom over på sizzlezonen. Men hvis det er helt rigtigt, man må jo ikke gå fra sin grill, så man skal jo være opmærksom på det. En af de nyheder, vi også får til TravelQ'en, som jeg synes er en god ting, det er, at til vores bundbakker hernede, der kommer der sådan nogle folieindsatser. Så at man for 100 kroner, cirka tror jeg det er, får tre indsatser. Og så kan man jo, i stedet for at man skal stå og gøre bundbakken ren, så tager man bare den her folieindsats, og det er meget kraftig folie, det er lavet i. Så kan man tage den folie og smide væk og lægge ny folie i. Og så har man måske til et halvt års forbrug eller sådan noget for en 100 kroner seddel på sådan noget. Og det er altså formstøbt sådan at, eller trykket ud i aluminium, så i sådan noget kraftig folie, sådan at man kan lægge det ned i bunden af sin Rogue grill. Spændende. Meget spændende. Lad os gå videre herover. En af de grill, som vi
rigtig mange af de ikke rigtig kan forstå er udgået, det er den, der hedder Lex 485. Sådan er de lidt større grille, så har det klart været vores mest sellert. Lexen er lavet på en liste, hvis man kan sige sådan, ligesom man laver sko, men den laver over en liste, som er over 10 år gammel. Og Rogue 525 Special Edition har simpelthen taget over fra den her Rogue 525, og, eller fra Lex 485'erne. Den har lidt større grillareal, den er lavet i nogle andre materialer, og den er så lavet med, hvad hedder det, med, hvor vi har searplatesne og brænderør og sådan noget på samme måde, som vi laver vores pro-grill. Så det er sådan lidt mere, en lidt mere moderne grill. Men den ting, som danskerne rigtig har taget til sig på Lexen, det er jo det her med den høje cookbox. Og hvis man kigger herind på den her, ula, så kan I se herinde, at der var faktisk en af nyhederne, vi har gået lidt efter. Så kan I se herinde, at den har den høje cookbox her. Og det vil sige, at rotisseriet det hænger op i den højde her. Og så kan man altså køre med stort set alt på den her. Den her grill, den hedder Legend 485, og det er egentlig en tvilling, kan man godt sige, til, det er ikke, de ikke enægget, for de er ikke helt 100% identiske, men det er egentlig tvillingen til Lex 485, og den her, den hedder Legend 485. Den har ikke i så meget nadeboksen herovre i siden, den har støbejerns riste i stedet for rustfri stål, og så har den ikke lys i knapperne, men den er så også 2.000 billigere. Så den her grill her, det er en grill, vi er rigtig glade for, fordi danskeren gerne vil have den høje cookbox. Den har bagbrænder, 4 bundbrændere, og den har sizzle zone, den store sizzle zone på. Så en grill, der opfylder rigtig mange krav til, hvordan danskerne de griller derhjemme. Nu nævnte du selv det her med, skal vi kalde det sliddele på grillen. Hvordan med, hvis man som jeg gør, griller næsten hver dag, så slides det jo, og så skal man for eksempel have nye flavorizer og hvad ved jeg. Er det noget, man kan købe? Ja, vi har alle reservedele, og vi har været lidt ramt af corona i år. Og underleverandører til Napoleon har haft det svært. Og det kan jeg se på tværs af alle brands, at man har virkelig været ramt i år. Og vi kan se, at vi har også efterslæb. Vi er ved at få reservedelen hjem nu. Vi har stadigvæk nogle reservedele, vi mangler at sende ud, men på vores hjemmeside, vi har også nogle af vores forhandlere. Man kan gå ned til alle vores forhandlere og bestille en reservedel. Men vi vil gerne prøve på vores lille webshop og have det liggende der, så man har nem adgang til det. Så der kan man i hvert fald altid finde det. Jeg ved også, at der er nogle af vores forhandlere, der også har nogle af vores reservedele, både i butikken, men også på webshops. Så der kan man bare lige søge på det, og vi har det hele. Og jeg vil sige sådan, at man kan jo altid ringe eller skrive til os. Hvis man skriver til os på cs@backyardliving, så får man en mail direkte ind i vores kundeservice. Det er klart, vi svarer alt, hvad vi kan, så hurtigt som muligt, og det er klart nummer et sted at henvende sig, hvis man har spørgsmål omkring grillen. Og så kan vi altid give et varenummer eller give et link til, hvor man kan købe det. Eller grilltips. Eller grilltips, ja. Vi har faktisk på vores hjemmeside op under tips og tricks, der har vi faktisk sådan, at man lige kan, trykke på tips og tricks, og rigtig mange af de der FAQ'er, som vi ved, at danskeren gerne vil vide, der står de op. Og vi har lavet videoer med det meste omkring vedligehold, så man kan finde alt der. Også en enkelt opskrift eller to? Jeg tror, vi har 100 plus på Napoleon, og også på Trigger, der har vi også næsten 100 opskrifter. Så der er rigtig mange. Opskrifter og inspiration. Ja, alt det der. Så har vi vores pro-linje, og jamen, jeg vil ikke, vi kan ikke, skal vi lige se en af dem? Ja, vi skal nok også snart ud og se, hvordan det går ude med Martin. Ja. Så. Ja. Han, det kan være, at han er ved at være færdig. Her har vi vores 825, som er flagskib. Jeg stiller mig lige herover. Og på det her flagskib her, jamen, det der er med de her store grille her, det er, der er soft close på skaben. Lys i knapperne. Lyset kan man ændre på farven på lysen i knapperne. Der sidder en sensor hernede, sådan at når man, der var den lige igen. Det var nissen. Når man nu har tændt for lyset, og man tænder på det rigtige mode nede på kontrolboksen, så sidder der en lille sensor heroppe, så når man går væk fra grillen og ikke har været der i en halv time, så slukker lyset, og når man nærmer sig, og man kommer hen til sensoren, så tænder det igen.
Og så er der sådan et logo ned i gulvet, så hvis man er lidt... og man kan ikke viske ud. Man har prøvet at stå sådan, det kan man ikke. En anden ting, vi har på vores Pro-grill, det er, at vi har de her indbygninger. Det er jo noget, vi kan mærke, som vinder mere og mere frem. Og på indbygningsgrillen har der, hvad hedder det, kommer der en kraftig prisreduktion til den kommende sæson. Der har Napoleon valgt at reducere prisen. Jeg ved, at man har optimeret noget på fabrik og så videre, og så producerer man, hvad hedder det, det her til, ikke fordi man skår, hvad hedder det, tager kvaliteten ned, eller garantien falder, men det bliver reduceret kraftigt i pris. Og det, der er her, det er, at man køber den grill, man gerne vil. Vi har fra Lex opad, det har vi i indbygning. Og der kan man få Lex 485 i indbygning. Så køber man et underskab, eller man kan bare købe grillen, hvis man har lavet sit eget udekøkken, og så kan lægge det ind i sit eget udekøkken. Men man kan også købe det her underskab, og der er et, der passer per grill, og så kan man ellers bygge på, hvad er for eksempel 3 skuffer. Vi har en herover, hvor man kan have, der er beregnet til køkkenrulle her. Og så er der en skraldespand nedenunder, og der er et skab her, hvor man kan have gasflasken til at stå inde. Så top of the line, man skal selv sørge for, hvad hedder det, bordpladen derpå, fordi man kan ændre på, hvordan fasongen bliver på altså hvor langt man vil have det og så videre, så der er ikke noget fast sådan. Og prisklasser på de her lidt større fra, modeller? Jamen de ligger fra Lexen i indbygning 10.000 og opad, og så køber man ellers, tilkøber man modulerne. Og den grill her? Og den her grill her, jamen den fås på en Pro 500 og opad, og der ligger vi fra 24.999, og den her kommer til at ligge til 44.999. Men så får man så også rotisseri med. Og lys. Og lys om natten. Og så videre. Også lys ind i grillen og nede i skabet og sådan noget. Så. Den sidste ting, jeg lige vil sige, det er, skulle vi lige sige, at vi har den her konkurrence. Lad os lige se konkurrencen. Den står her. Vi kører en konkurrence i dag, at hvis man af en eller anden årsag skulle se en nisse, der dukker op, så kan man faktisk vinde den her Travel Queue. Og det eneste, man skal gøre, det er at kommentere nede i feltet, nede i kommentarfeltet, når man har set, hvis der næsten kommer forbi. Og ja, så kan man vinde den her Travel Queue. Jeg tror, det er det, Asger. Og bordet følger med. Bordet følger med, og den kan klappe sammen og alt muligt. Det kan jeg så ikke gøre nu, hvor der er blevet lavet sådan en pæn sløjf på den og så videre. Fed grill. Men det kan være, vi skal gå ud og se, hvordan det går ude ved Martin. Ja. Det er godt. Tak for nu. Tak. Og det ser ud som Martin, han er i fuld gang. Hvordan går det her hos dig, Martin? Jeg er ved at skulle til at lave rødkål. Ja. Men det kan være, at vi lige skal kigge. Skal vi kigge på anden? Og du, hvad kører du af varme på brænderne her til anden? Jeg er lige her til at starte med. Jeg skulle bare lige have den op i varmen, men nu vil jeg faktisk slukke for de her to her i midten. Og det er fordi, af to årsager. Det er også fordi, jeg har varme nok ved at bruge de øvrige brænder. Jeg starte med 200, og så ville jeg skrue ned for den lidt efter. Jeg kan sagtens få den ned på 160, som jeg kan køre ved fremover, ved at køre cirka sådan her på brænder. Kommer jeg an på, hvad for en grill man har selvfølgelig, men det kan den her sagtens klare. Hvis jeg kører på de to brænder her, så får du direkte varme her, det vil sige, den vand, der er en for damp rigtig hurtigt. Og så lige pludselig er der ingen sovs. Og hvis en jul uden sovs, så er julen aflyst. Det dufter allerede. Det dufter godt. Så lige tage to bakker herunder, fordi så når jeg skal have den ud og hælde det her sovs over på et tidspunkt. Martin, Vi skal lige have ned på Martin. Ved du hvad? Kan du sige det hele igen? Må ikke vi kunne høre lidt i den der? Ja, okay. Jamen, den er der. Er den der nu? Ja, okay. Godt. Skal vi lige tage hurtigt igen? Ja, vi talte lidt, og ja. Ja. Jamen altså, anden jeg satte den ind, jeg havde gang i alle brænderne her, men har du slukket for de to i midten her? Fordi at jeg sagtens kan få varme nok på ved at bare køre på lav eller på mellemblus her. Jeg gerne have den på 160 grader frem for 200, som jeg havde til at starte med. Og så skal den faktisk køre færdig, fordi måske lidt mindre, det kommer an på, hvornår den bliver færdig selvfølgelig. Hvis jeg har gang i de to, så kommer der direkte varme på, og det vil sige, at det væske her, det vil simpelthen få damp for hurtigt. Og det vil sige, at hvis man kommer til at splitte sovsen af, så er julen jo næsten aflyst. Så det vil være en mærke noget. Og til dem, der lige er kommet med, der er noget under anden, og der er noget inde i anden, tror jeg.
Det var fordi, jeg skar nogle æbler, og så havde jeg nogle svisker, skar lidt appelsiner, og den mængde, jeg skar altid rigeligt. Så har jeg så prøvet ind. Den er helt fyldt med det indeni, så jeg kan se, at jeg satte lidt kødnål i til lige at holde på tingene der. Så det, jeg har ekstra, det putter jeg ned i, fordi det giver smag til sovsen. Og den bliver lidt sødelig, det er absolut ikke. Det gør ikke noget til jul. Så, og du kan se, indmaden der, som var inde i, det ligger hernede i bunden også og søber. Så det skal faktisk bare have lov at ligge og hygge sig. Faktisk en god idé, når man lige har sat den på rotoriet, den snurrer rundt. Du kan bare se her med peber, nu bare lige for at illustrere. Så simpelthen gør det, når den kører herover, frem for at gøre det på bordet. Krydder den, når den er sat på, ja. Du kan se, så gør man sådan, så venter man lige lidt, og så giver man nogle gange mere. Venter lidt, og giver nogle gange mere. Meget nemmere end at stå over og fjert med derovre på bordet. Sådan der. Så den får lov at køre der. Jeg sagde også på et tidspunkt, at det med varmen, at man skal spørge ikke køre for meget varme på, når vi laver på rotisseri. Fordi når den kommer til at køre rundt her, man kan faktisk allerede fornemme det nu. Så den sprækker i skinnen. At fedtet her kommer til at, ligesom at køre rundt. Hvis den nu bare ligger, så fedtet det drøber af med det samme. Her er det fedtet faktisk blive på. Vi kender også det, hvis vi har et eller andet, vi skal balancere med. Så kan vi sådan gå med det sådan her, og så ikke spille så meget. Men det her, der er fedtet, det kører rundt hele tiden. Så hvis vi kører for høj varme, så bliver det så sort streger på den. Får vi ikke særlig pæn an. Så lidt lavere temperatur, end hvis man lavede den i en oven. Pæn placering. Lige præcis. Yes. Og sådan der. Vi startede med, at du skulle til at fortælle om det var noget rødkål. Når I nu kører rødkål, nu den her, den vejer nok omkring par kilo. Altså hvis du nu laver den her til juleaften, så har du altså til... Ja, det er lige før, der har til 20 mennesker. Der er lidt til fryser. Altså, der er meget i. Det ser ikke ud af noget, men der bliver bare voldsomt meget. Så jeg nøjes med at lave en kvart, men I kan jo godt lave en hel, når det er. Og det kan jo sagtens... Det kan jo sagtens putte i fryseren i nogle fryseposer eller noget, og så bare tør op efterhånden, som I skal bruge det. Sådan der. Vi laver en kvart. Sådan der. Sådan der. Og så det, jeg gør ved den. Altså, det er ikke, selvfølgelig ikke lige rocket science, det her. Det tager vi den alligevel. Skærer den ud, og så simpelthen skærer nogle små skiver sådan der. Og så får den skåret ud. Og så det er lige, imens vi lige, så kan vi lige smide over her, fordi jeg har lavet den over i min drop-in stegepande, som ligger, jeg tror Søren lige nævnte grillen her, derinde. Der er der. Ja, den har den, der set var her. Herude. Ja, okay. Så kan jeg se. Ja. Varm på her. Skru lige lidt ned for den. Så skal vi lige have noget kål på med det samme. Sådan der. Ikke alt for varm. Sådan der. Jeg kan godt lige have det lige ristet af til at starte med. Det gør jeg altid. Det blev lidt for meget varm på der. Det blev lidt for varm grillen over. Men Martin, hvis man nu kun har en enkelt grill og har anden på der, så det her, det er vel også noget af det, man kan lave dagen før? Ja, ja, det er det, jeg siger. Og nu står vi her og laver mad på grillæg. Men jeg vil sige, hvis det her rødkål, det blev lavet på et sideblus, en gryde, så ville det ikke smage helt vildt meget anderledes, vil jeg helst sige. Så det vil sige, det kunne man lave i en ja, det kunne man sagtens lave i forvejen. Det gør ikke noget. Jeg svitser altid lige lidt smør. Sådan der. Og nu er det jo sådan noget, der virkelig skiller vandet, hvad man skal have i sin rødkål. Men det kan vi lige se herovre, hvad jeg har tænkt mig. Og helt lige. Sådan der. Det ser flot ud, ikke? Det bliver flæskesteg, når den står her og lidt senere. Det ser lækkert ud. Sådan der. Men... Jeg har hyldebærsaft. Den klassiske, det er jo rapsaft og lagereddike. Det jeg har her, det er hvidvindsædike. Og så har jeg selvfølgelig også rapsaften. Og så synes jeg også, det smager rigtig godt med hyldebærsaft. Og så alt efter, har man nu lavet sin egen hyldebærsaft, jamen, så er det ikke sikkert, at den er så sød, som den er. Du kan se, at der står sød her. Det samme med rapsaften, der kan man så få noget, der er sød og knap så sød. Så den mængde af sukker, der skal i sin rødkål, det er man nødt til at variere alt efter, hvad det er for en saft, man har. Er det hjemmelavet saft uden sukker, jamen så er det selvfølgelig sur. Er der masser af sukker i, så skal man måske ikke have så meget sukker i. Men jeg ved til det her, jeg har taget en halv deciliter eddike, så har jeg taget en deciliter af den, og en deciliter af den, blandt sammen. Det smider vi simpelthen over i.
Er det bare almindelig sukker, du bruger der, eller hvad? Det er faktisk rørsukker her. Det er almindelig sukker til lagtens på. Sådan der. Og så nu vil jeg faktisk lige skrue ned her på indirekte. For det ikke bare fordamper det her. Det skal bare låse sødt. Og så cirka 2 spiseskefulde sukker. Sådan der. Få det rørt i det en gang imellem. Og så, så er det igen det der. Altså min bedstemor, hun ville have det jo sådan. Det var næsten, det blev til grød. Altså fuldstændig blødt. Og så er der nogen, de gerne have en lille smule bid i det. Så en lille smule bid i det, så kan du gøre det på en halv time. Og skal det være fuldstændig splittet af som en. Altså det synes jeg, det var. Men det er der mange, der gerne have det på den måde. Så skal det nok næsten have en time. Så hold øje med det. Ja, lige præcis. Så kan man selv vælge, hvor sprødt det skal. Det er lidt bitter nu at spise på den måde her. Og det bliver sødere og sødere, jo længere det får lov at stå og hygge sig derovre. Jeg kan lige røre en lille runde i det her. Altså, kan du, det begynder allerede at dufte af jul, ikke? Det dufter dejligt. Og så den, når den er færdig, rødkålen, det var det, jeg sagde før, så er det vigtigt, at den der andet fedt, der vi får den fra, der vender man lige lidt i der til sidst. Bare lige, det er cirka en deciliter, altså, når man lige vender i. Så lige inden man serverer, så lige får det rørt op, og så får den kogt op. Uha, så bliver det, den begynder helt at, ja, lige nu det hedder jul nu. Sådan der, den skal lov at hygge sig. Så det kan være, lige, nu siger du andefedt, det er for dem, der ikke kom med fra starten af, så ja. Andefedt, det er... Det er faktisk en ting, jeg lige glemte at sige herovre, det kan vi lige tage. Det jeg lige gjorde her, da jeg lige havde smidt anden på, der var den allerfedeste, den her ande her, det er jo... Så skal vi lige have den til at dreje lidt rundt her. Men det er faktisk lige her under. Her var den ligesom, hvor lårene, den... Så fast der laver jeg altid lille snit der. Bare en meget lille snit. Fordi altså, der var, den er rigtig fed her. Og så meget det fedt, der er her, det drøber ned i. Du skal ikke helt ind til kødet, men bare lige skære en lille snit her. Det gør ikke noget. Så andet fedt vil drøbe ned. Og når vi en gang får det her væske fra, for at hælde det fra, det kan godt være, at man lige skal spæde op med væske på et tidspunkt. Jamen så fedtet, det lægger sig i toppen. En glasskål eller andet. Så er det tydeligt at se forskellen. Så har du fongen i toppen, og så fedtet på toppen. Eller fang i bunden og fedtet på toppen. Så tager man fedtet fra, og så gemmer det til blandt andet det derovre. Du kan også bruge til at stege nogle ting i senere. Hvis, der. Yes. Hvis man skal lave konfiteret andet lår en gang, så tager man sit andet fedt til det, man bruger til. Tak for... Yes, hvad med flæsteg? Er det nu, eller er det... Nej, jeg tror, vi skal lige ind og snakke lidt med Søren igen, og så kommer vi tilbage. Ja, Søren han vil vise os ja det kunne du godt være Søren han vil vise os lidt af det her lækre tilbehør du har og så snakker vi lidt om det vi skal snakke lidt julegaveønsker og den slags så vi går ind til Søren og vi vender tilbage. Det er super. Hej Søren. Hej Asger, så er vi her igen. Kan du dufte maden? Jeg kan rigtig godt dufte maden, det dufter helt vildt godt. Og det er sådan lidt, det er jo det der med julen, ikke? Og flæskestegene, og det er jo egentlig det der med, vi har altid sagt det her med, at når man laver flæskestegen ude på grillen, så slipper man for lugten ind i køkkenet. Jeg synes jo bare, det dufter fandme godt. Og naboerne kan også dufte, du ja, er i gang. Ja, når vi er i gang med grillen, så kan de rigtig dufte. Men vi skal snakke lidt julegaveønsker til grillelskeren. Ja. Lidt forskellige prisklasser og hvad der er mulighed for. Og jeg kan jo nok, jeg må nok sige her, jeg bliver nok lidt udfordret på nogle af priserne. Det er jo sådan, at... At Line og Ronny, de har legnet alt det her op, og så siger de så, du kan godt priserne. Jeg kan have priserne på nogle af tingene. Nej, jeg kan have priserne på det meste. Men hvis vi sådan skal tage nogle af de her ting, så er der for det første, så er der jo det her forklæde her, som I alle sammen går rundt med, og Martin har det også, og det er et mood forklæde. Det er virkelig en sindssyg lækker kvalitet i læder, og det kunne jo være en rigtig god gaveidé til faren, der har næsten alt til sin Napoleon-grill, men ikke et læderforklæde. Han har ikke den der, for den er ny. Ja, præcis. Det her, det er, hvad hedder det, det koster normalt 7,99. Vi har sat det ned til 6,99 på vores webshop, mini-webshop. Vi har nemlig en mini-webshop på backyardliving.dk, hvor vi sælger noget merchandise, reservedel og sådan ting og udgået varer. Så den her kan man erhverve sig ind til i morgen tidlig til 6,99. Det kunne jo godt være, at man havde en gave på i den her størrelse. Det er i hvert fald sindssygt lækker kvalitet. Og ja, t-shirt har vi også derinde. Og forskellige merchandise. Man kan også købe en cap og noget. Det
prøver vi at vise lidt senere. Så har vi jo fået det her, der hedder The Meat Stick. Og jeg tror faktisk, at vi laver en konkurrence med det her Meat Stick. Det her, det er jo et trådløst termometer. Og det bliver jo rigtig fedt at få det her til at snurre rundt med rotisseriet nu. Nu har vi ingen ledning, der hænger i vejen mere. Og den måler selvfølgelig temperaturen inde i grillen, og den måler temperaturen inde i kødet. Den udregner selv, hvornår maden er færdig og det. Og den er vandtæt, så når man er færdig med at grille, kan man bare lægge den ind i opvaskemaskinen. Den kan også gå med i sous-viden, hvis man vil det. Og man kan til den her sender og lader her, der kan man tilkøbe flere prober. Og hvis man finder ud af, at man ikke synes, de her 80 meter, den kan række, er nok, så kan man tilkøbe en wifi bridge til den. Det er sådan med wifi bridgen, at den er uden strømforsyning. Men der er en lille ledning med, og så et USB-stik, og så kan man sætte en powerbank på den. Den bruger ikke ret meget strøm. Og så er det tit og ofte så ude ved grillen, hvis ikke man har et rotisseri selvfølgelig. Men ude ved grillen, der er jo ikke altid, man har strøm, så derfor har man valgt at lave den uden strøm, og så kan man så få den lidt billigere. Man kan også sætte sin egen lader fra sin telefon eller et eller andet til. Og det, der er også smart her, det er, at når jeg tilkøber flere prober, så kan den egentlig den kan lade flere prober, så tager jeg bare og lægger den ned i skuffen, og efter 30 minutter, så stopper den, og der er cirka strøm til 24 timer på sådan en her. Den har også en lillebror, som ikke kommer, den kommer hen lige de første måneder af det nye år. Sådan en lille bitte fix sag her. Den her, den måler ikke temperaturen ind i grillen, men måler selvfølgelig temperaturen ind i kødet. Man kan sætte det ind i en steak, og så have den med på panden, hvis man vil det. De kan holde til 300 grader, og den kan også gå i opvaskemaskinen, den her. Samme rækkevidde er det hele på den her, men den måler bare ikke temperaturen ind i grillen. Hvis man nu lige skal have den sidste gave. Ja. Vi plejer at få strømper og hvad det nu er. Hvad har du? Og underbukser. Har du noget, man lige kan få, som hvis man lige står og mangler det sidste? Jeg vil lige sige, at hvis man i kommentarfeltet skriver, hvad det her termometer det hedder. Så siger jeg det ikke igen. Men hvis man siger, hvad det hedder, så trækker vi lod blandt dem, der skriver, hvad det her nye termometer, som Backyard Living har fået, det hedder. Så trækker vi lod om et. Der kommer nogen hjem her i næste uge. Det er sådan, vi har lige fået det her agentur ind ad dør. Og vi er lige gået i gang med at oversætte manualer og app og alt sådan noget, så det kommer det hele på dansk. Jamen, det her med de her gaver her, hvis nu vi lige skal sådan igennem det, så jeg har faktisk taget det her med, som var en af de her, nogle af de nyheder, vi får til næste år. Vi har jo længe sukket lidt efter lidt støbejern. Her er sådan en lille støbejernspande her til 99,95, som kommer til marts. Jeg ved godt, det er jo ikke så god en gaveidé. Men det er sådan lidt noget af det, der kommer. En større pande her på 24 cm til 3,29, og så faktisk en gryde her til 2,99 med låg til og det hele. Så man kan få lavet nogle flere ting ud ved grillen. Men ellers, så de ting vi har, så er der jo sådan noget som en grillhandske. Det der er specielt ved den her grillhandske, det er, at den er rigtig kraftig. Og det er jo sådan en kevler ting her. Jeg ved godt, der er rigtig mange producenter, der har dem, men hvis man går ud og mærker på, hvor kraftig den her er, så er den rigtig kraftig, og man kan bruge den på højre hånd, og man kan bruge den på venstre hånd. For sådan skulle være det. Så har vi sådan noget som et viskestykke, og har man en Napoleon-grill, så har man selvfølgelig også et viskestykke i Napoleon, med en lille krog på, man kan have hængende ude ved grillen. En ny grillbørst til far, for eksempel. Og hvad koster de her ting? Cirka. Ja, 199. Cirka det samme. Og en ny børste her. Prøv at se, hvor kraftig den er. Med plastikskaft, hvor man virkelig kan lægge lidt energi i. Den ved jeg koster 149. Den får os ud med de fleste af vores forhandlere. Det er simpelthen en, der kan rykke noget af resten. Og vi har heroppe til at kan kratte det, der sidder rigtig godt fast. En af de ting, jeg også godt kunne tænke mig at vise ham, det er alt det her omkring røg. Og altså alt det med røg, det er jo altid sådan noget, hvor der er en masse snak omkring. Og vi har selvfølgelig røgsmuld, og så har vi røgstykker. Og de her chunks her, det var egentlig, skal vi sige, for nogle år siden, hvor vi grillede på de her smokere, hvor der var vand i og alt det her, hvor man putter det her i, for at give noget røg til. Der kan man bare tage nogle af de her stykker her, og så bare putte dem ned over sine searplates, ned under resten. Og så begynder de jo at ryge,
og så kan man tilføre røg på den måde. Men hvis man gerne vil sådan kan fjerne røgen, når man ikke vil have mere røg, så er der sådan en røgrør her. Det skal lige siges, at den måde, det her røgrør er lavet på, man kan ikke tænde ild i det, så det holder ild i sig selv. Så det her, det er beregnet til, at man lægger det ned på sine searplates, og når det så bliver varmet op, så begynder det at ulme herinde, og det giver faktisk rigtig høj røgudvikling. Sådan et sæt her til far, den koster 129, mener det er, og sådan en røgflis her til en 50'er. Så der er i hvert fald lidt til, og det er sådan en gave for faren, der er fed at pakke ud, ikke? Prøv at tænke at få sådan en gave her. Hvad hedder det? Men til vores lidt større grill her, der har vi den her, skal jeg se. Sådan en røgbakke. Det er sådan en, den kan godt være permanent nede i grillen. Og der gør man det, at man sætter simpelthen den her ned, hvis man har en Rogue eller en af vores Prestige Pro, så passer den lige nøjagtigt til searplaten her, den passer der på. Sætter man den ned i grillen, og så har jeg altid mulighed for at lægge røgflis ned i den her, og den kan egentlig bare blive liggende nede i grillen på den her måde. Og så har man den under, hvad hedder det, ja. Det er jo noget med, at der er også en konkurrence her i dag. Ja, vi har lige lavet en konkurrence herover med det nye termometer, hvis man kunne sige, hvad det hedder, og skrive det i kommentarfeltet. Så er der jo en mulighed for at vinde sådan et termometer. Men vi kører også en konkurrence på sådan en travel queue her. Og hvis nu, at man et eller andet sted ser en nisse her, mens vi er i gang, så skriver man nisse ned i feltet, og så kan man vinde den her travel queue, der står her. Det, der er specielt ved den her, det er, at den har to brændere. Den kører på stor flaske, den model her, og den kan slås sammen og så videre. Det er meget populær grill. En vældig fin en med sløjfe på og det hele. Den får man ikke med, man får en kasse, hvor den er i. Yes. Men det kan være, at vi skal til at runde af. Ja. Vi tager en lille pause. Ja. Jeg tænker, at jeg har lige et par stykker, jeg gerne vil vise. Der var lige et dyr der. En mand. En lille mand. En af de ting, jeg godt vil vise også, som er meget populær fra os, det er jo vores kurv her til rotisseriet. Og kurven her, den koster 4,99 vejledende pris. Den er lavet i 304 stål i selve nettet og kan gå i opvaskemaskinen. Fint, fint produkt til far, der har et rotisseri og har en grill. Den kan også gå på andre producenter, hvis nu man er så uheldig, ikke? Og endnu ej en Napoleon grill. Så kommer der et rotisseri her til næste år til Travel Queue'en, og her kan man tage frontlågen af, og så kan man bruge den til at bage pizza i. Og den kommer sådan hen omkring uge. Den er forventet, at den kommer i juni, men det er meget usikkert, hvad hedder det, med den shippingbranche, vi har lige for tiden. Så, yes. Og jeg ved i hvert fald, at jeg har set opskrifter, hvor kurven er brugt, Martin har lavet. Ja. På jeres hjemmeside. Ja. Så hvis man føler lyst til inspirationen, kan man finde opskrifter. Ja, og det kan man, hvis man går ind på vores hjemmeside, og så går og trykker på opskrifter, og så er der et søgefelt, så kan man bare lige skrive, hvad det er, man gerne vil, hvad hedder det her. Man kan også gå ind på YouTube, og gå ind på Napoleon Grill Danmark, og søge derinde. Der er næsten et helt opslagsværk, der er derinde nu med alle de opskrifter, vi har. Vi har alle de gængse opskrifter, vi har også en masse spændende. Martin, han folder sig jo altid fantastisk ud på tv. Og hvad hedder det? det kunne han høre. Og så har vi også en masse tips og tricks derinde, hvis man har nogle spørgsmål. Og jeg vil sige sådan, har I spørgsmål omkring grillen og sådan nogle ting, jamen så ring til os på 77 30 40 00 op hos Backyard Living, eller skriv til os på vores kundeservice-mail. Man skal ikke skrive ind på Napoleon Grill Danmark, eller Napoleon Grillklubben, hvis man regner med, vi svarer på tingene. Vi kan simpelthen ikke følge med derinde mere. Det er så stort et forum nu, at det er vigtigt, at I kontakter os, hvis I forventer, vi skal svare på tingene. Inden vi lige afrunder, så går vi jo videre på den næste kanal. Lige straks, ikke? Hvor lang er pausen? Ja, vi skrider lidt i tiden med cirka 10-15 minutter, og så skal vi snakke trigger. Ja. Det bliver godt. Og så vi er på igen, på Napoleon igen her. Klokken 13, ja. Så skal vi se, hvordan det går med flæskestegen og anden. Ja, Martin vil vise os, hvordan man laver flæskesteg på grill. Ja, fantastisk. Martin, nu siger du flæskesteg her, ribbensteg, nakkesteg. Ja.
Ja, altså en kampsteg. Kampsteg. Det er en kampsteg. Så kan man jo tage den med eller uden ben. Jeg har fået beneskårene af. Normalt så sidder det, der hedder altså kampbenet, som nogen også kalder spare ribs. Det sidder her nedenunder. Det her slagteren så skåret af for mig. Men få den ud i god tid. Læg et vist stykke på. Måske den der dagen før. Få den sådan, at den bliver tør i overfladen. Så altså, du køber sådan en vakuumpakket af. Når du hælder den fyldt med væske, så den er rigtig, rigtig våd, så er det faktisk svært at få den sprøde svær ind i grillen bagefter. Men den her, den er i hvert fald blevet godt tør. Det næste, man skal gøre, det er, hvis du er... Morten, du skal lidt tættere på. Okay. Det, jeg har gjort her, det er, jeg har sådan lige kigget lidt efter i sværen her. De er skåret ordentligt ned i. Normalt er de jo skåret om for den, næsten altid. Men så kan jeg lige prøve at se her, hvis vi ser her, herhenne for eksempel. Så kan man sådan lige... Man skal bare lige ris ned til. Vi kan prøve at se her. Der er ikke kød her, men til gengæld så kommer man ned til bunden af fedt siden. Her er det faktisk tydeligt at se. Jeg ved ikke, om man kan se det her, hvis du kommer tæt på. Det er ligesom om fedtet det går der ned til, og så det der nede, det er hvor lige hinden den er. Kommer det under hinden der, så kommer det ned i kød. Så vil det hele tiden komme saft op. Og så vil du ikke få sprød svært lige der. Det er faktisk svært. Så svært. Sådan. Det næste, man skal gøre, så nu er der nogen, der vil krydre den. Så tricket var, man skulle ikke skære helt ned til kødet? Ikke helt, lige nej. Igennem fedtet, men ikke ned i kødet. Og det, hvad krydrer du med der nu? Salt og peber. Nogle vil kun gøre det ovenpå. Jeg gør det altså på begge sider. Sådan der. Og så tager vi rigeligt salt. Ja, nu kører det bare lige ovenpå til at starte med. Og så simpelthen sådan her. Fordi når jeg gør sådan her, så falder det ned i rilleren. Vi behøver ikke have noget ovenpå. Vi skal bare have det ned i rillerne, som vi lige har lavet. Hvis man har rigtig god tid, så kan man faktisk gøre det med sådan her. Og så simpelthen tage hver enkelt hele vejen hen. Sådan her. And det gider jeg ikke stå og kigge på i dag. Jeg tror, du vil være god til at lægge fliser, Martin. Ja, det har jeg faktisk aldrig prøvet, tror jeg. Sådan, det næste vi gør, det er, at vi tager vores stegekurve her, lægger den over i, og så får vi den til at ligge sådan forholdsvis lige, fordi så bliver den jo nogenlunde færdig ovenpå på samme tid. Jeg har sat drøbbak under med lidt vand i, og så skal vi have den over i grillen. Ja, der er lidt forskel på, at nogen de sætter den ned i vandet, men du hæver den over. Ja, jeg vil ikke have den kogt, jeg vil have den grillet og stegt, altså. Bunden blev lige alderen lige blevet lidt kogt ved at komme ned i. Nogle de tager også og vender den rundt. Hvis man kører den der varekompakt, så kan man også godt lige give den en halv time først med svær ned i vandet. Og så bagefter vende rundt, krydder den, så er det lidt nemmere at få sprød svær. Men jeg håber på, at vi får det her. Sådan der. Og hvor meget grillen, har vi... Hvad har du grillen stående jeg på? Jeg har tre brændere her tændt ud af fem. Så det svarer nok til 2 ud af 4, hvis der er, man har en lidt mindre grill. Eller 2 ud af 3. Den står på 260 grader. Og det, der er sådan rimelig vigtigt ved det her, det er, at for at få sprødsvær på en flæskesteg, så skal man på et eller andet tidspunkt over 250 grader. Det er sådan, medmindre man har rotisseri, og det kører ind imod en bagbrænder eller noget. Man kan selvfølgelig også skære sværen af til sidst og lægge det ud over direkte varme. Det er sådan lidt snyd, kan man sige. Men det skal over 250 grader. Hvis jeg nu starter med at lave ved lav temperatur, og så skruer det op til 250 til sidst for at få sprødsvær. Hvis det så tager for lang tid, altså kernetemperaturen bliver for varm ind i kødet, så hvis det nu tager 20 minutter for sprødsvær, så kan det være, at kernetemperaturen bliver 80 grader, og så er stegen død, kan man sige. Så derfor få noget det sprødsvær fra starten af. Så fuld power fra starten af, altså 260 grader gerne. Få det sprødsvær, når det er sprød, skru ned, og så tilbereder det indtil kødet har den rigtige temperatur. Fordi det kan godt være, at svær skal være sprød, men kødet skal heller ikke være tørt. Så de to ting skal jeg gerne hænge sammen. Så jeg får altid sprødsvær fra starten af. Så og lad være med at gå åben den hele tiden. Så nu skal der altså nok knald på. Når du starter med at lave sprødsvær, det er jo sådan lidt omvendt af, hvad man normalt ja, altså, de fleste gør. Ja, de fleste gør en ovn, så går det ind, så tager de grillen til sidst. Altså, eller tænder for grill på den. Så bobler det op. Og der er nogen, der vil gerne have det der boblesvær. Jeg vil gerne have den sprødsvær, uden at det bobler op. Hvor lang tid giver du den her til at starte med? Nok 25 minutter. Til en halv time cirka. Det er lidt forskelligt igen med beskaffenheden af det her kød. Altså der er meget forskel på, hvordan sådan flæskesteg er. Nu skal det være 40 minutter. Andre gange tager det næsten kvarter, så er det allerede ved at være sprød. Så hold øje med så, hvor tørt det er. Men den er rigtig dejligt tørt, så jeg håber, det
det går rimelig stærkt. Og så bare skrue ned for den. Så skulle det svært, så begynder at blive for ramt til sidst, eller for mørkt, så kan man bare lige lægge lidt folie over. Så, og dryp bakken under, det er selvfølgelig, hvis vi nu ikke har lavet den anden, så kunne vi tage sovsen herfra, altså det dryp, der er derfra, og så lave det på samme måde, som vi ville lave vores sovs over fra anden over. Men nu skal jeg nå lykke. Forresten herovre, der har jeg lige selvfølgelig sat kartofler over. Det skal vi selvfølgelig også have. Lidt tidligere nok, jeg sat over, men så er det klar. Ingen jul uden udkogte kartofler. Nej, præcis. Lad os lige sovsen her. Den skal vi lige have med. Den er også vigtig. For der er faktisk mange ting, der er vigtige ved julen, ikke? Når sådan nogle ting der. I kan se, at andestegen den har fået en flot farve. Og min drypbakke hernede under med alle det her på, den er i hvert fald godt fyldt op. Nu skal jeg se, om jeg kan få det ud her stille og roligt. Bum, bum, bum. Sådan der. Så jeg tager en sig. Over her. Bum, bum, bum. Sådan der. Masse lækker saft. Så alt det her. Det kan man jo vælge. Men mens jeg går og laver mad, så plejer jeg at gå og hap de her ting, der er tilbage her i. Jeg synes, det smager godt. Sådan der. Godt. Og så lige for at illustrere for jer. Det der med, hvor jeg sagde, at det skiller ligesom, at der er den forskel. Så har jeg lige taget et glas med. Og så prøver jeg lige at lave en. Sådan der. Og så kan I bare se, hvor hurtigt. At jeg kan lige putte lidt mere i, måske faktisk. Sådan der. Forskellen, ikke? På det der nede i bunden. Det er det, der smager godt. Det er simpelthen det, der kommer en god sovs ud af. Det er fongen, der er der nede i bunden. Kraftig andefong. Og det er oppe i toppen. Det er andefedt. Og det andefedt, det vil du selvfølgelig gerne have fra. Så har man en glasskål. Nu har jeg så kun den her godt nok. Men har man en glasskål, der er stor nok, jamen så over i den. For det er rigtig nemt med en øse eller et eller andet som den her. Så lige få andefedtet fra. Gem det, som jeg har sagt tidligere. Gem det, sådan I har til sovsen. Eller til rødkålen og så videre. Og så er det nederst. Det er det, vi skal lave sovs af. Okay? Og så får det lige... Nu siger jeg det lige fra her. Og til dem, der ikke så med fra starten af, det du har i foliebakken herovre, det er... Det er indmad. Simpelthen det er indmad. Det er der bare posen derinde. Og så er det lidt vingestykker, de yderst to led i vingen. Og så var der lidt af det fedt, der var inde i os. Og så er der er jo ja, hals og kroge og hjerte og sådan noget, som der er inde i. Ikke? Og så er der lidt ekstra æble, lidt ekstra svisker og lidt ekstra apelsin, som er det også er proppet ind i den. Vi kan prøve at se det, der tager op her, som fra øsen, ikke? Det er jo rent fedt, der kommer her. Sådan der. Det vil jeg så lige gøre nu her, når jeg har fået det her fjet fra. Nu begynder der at komme lidt mørkt med. Det er fordi, så er jeg ved at have fedtet fra. Jeg finder lige en ske. 2 sekunder. Sådan der. Det man så gør nu, det er, at man lige har jeg nu for hældt for meget vand i min drypbakke. Så det her, så smager det ikke nok. Og hvad kan man så gøre? Smager dejligt. Men hvis nu der ikke smager kraftigt nok, så over i gryden. Og så koger vi lidt ind. Og så koger vi ind. Nej. Halv kraft, så bliver det dobbelt så kraftigt. Det er nok. Men det er fint nok der. Nu hælder jeg det over i gryden. Nu viser jeg ikke hele processen af, hvordan man laver sovsen. En lille smart ting her. I stedet for at lave en opbagt sovs, og det er måske ikke alle, der ved, hvad en opbagt sovs. Opbagt sovs, det er, hvor du tager smør og smelter det, putter fedt i. Ja, for smør og smelter det. Det kan også være andet fedt, selvfølgelig. Putter smør eller mel i, pisker, så får man sådan ligesom en smørklump med mel, og så derefter hælder man sin væske over i. Men det, man kan gøre her i stedet for, det er, nu der ligger en lille smule fedt i toppen her. Og så igennem en sig, så får jeg så svine hele bordet til os, fordi det blæser lidt herude. Sådan der. Det man så ikke skal gøre noget. Hold da op, det sviner. Det man ikke skal gøre noget, det er, at man skal ikke begynde at røre det nu. Det der smør der, eller det her mel, som jeg har hældt ovenpå, det vil lige så stille falde ned igennem. Når det selv falder ned i bunden, så er det klar til at piske, og så kan vi jævne sovsen på den måde. Så får vi ikke klumper i sovsen. Hvis jeg begynder at jævne nu, eller begynder at piske i nu, så bliver klumper i. Så skal det selvfølgelig bare over, og så skal det smage til med repgelé og lidt fløde.
Og hvis den er blevet for tyk, så lidt kartoffelvand over fra vores kartofler. Og farvemæssigt kan vi justere med kulør til sidst. Man skal lige huske med kulør. Mange de tror, det er bare farve, men hvis man smager på det, det er altså også kraftig i smagen, så det giver altså smag til sin mad. Så vi kan bare se allerede nu, det begynder ligesom at melen ligesom stille falder ned igennem. Så det er måden at lave sin sovs på. Og andet fedt, det bruger vi til. Det skal vi huske lige herovre. Det er røde kål. Yep. Den stod over i vores robindepanden før, men den er faktisk færdig. Og så så er det lige, man bruger lidt af det her. Sådan der. En halv deciliter cirka til den mængde her. Så rører vi selvfølgelig lige rundt, inden vi serverer det. Så er den faktisk klar til at blive spist. Det var den. Og brune kartofler. Det skal vi selvfølgelig også lave. Så tager vi lige der. Der er faktisk ikke en ting, jeg glemte at sige. Skulle man lave flæskesteg? Nu starter du med at vise den grill der. Travel Q'en derhen. Der er jo kommet den her, hvor du kan bruge det til rotisseri. Man kunne jo godt lave flæskesteg på rotisseri i sin Travel Q. Så åbner man selvfølgelig låg for rotisseriet i. For den lukket og får flæskestegen ind. Og så kører jeg simpelthen igen høj temperatur til at starte med, ligesom jeg gør her. Og skrue ned for en stille og rolig. Eventuelt en drøbbakke under, hvis man skal lave sovs. Ellers kan der godt komme lidt opflamning selvfølgelig. Men altså, det kan sagtens lade sig gøre i den. Og det er fantastisk, der er mulighed for det nu, at gøre det på sin travel cube også. Så når vi skal lave brune kartofler, der er også forskelligt, hvordan man gør det. Alle har deres egen traditioner omkring jul. Men jeg har tændt for min sidstation her. Og nu det starter så at smelte sukkeret, det er rørsukker, jeg bruger her, indtil det får den farve, som det skal have, når brune kartofler er færdig. Fordi det bliver til karamel på et tidspunkt, og så kan det blive til mørk karamel, og det kan blive til sort karamel, og så er det død, eller det kan blive til for lyst. Men jeg starter faktisk med at putte smør i. Sådan der. Det er sådan lidt en snyde, en lidt fusker, jeg har lært en krogfatter, som har talt mig, at man kan gøre det på den her måde. Og så putter vi vores sukker i. Sådan der. Nu skal vi bare have lov at smelte sammen. Sådan der. Prøv at se, jeg har her. Det her det er ren rørsukker, eller mørkere rørsukker af den her. Man kan også bruge brun farin, altså en lille smule brun farin. Vi kommer an på muskulat, kommer også lidt mere kraftig igen. Men en lille smule is, bare for at give lidt smag til det. Altså, det kommer an på, hvor mørk man vil have sin brun kartoffel. Det her, det er nemlig også sådan lidt det her med, men du må ikke røre i det, for fanden, du må ikke røre i det. Jo, jeg må godt røre i det. Det er det, jeg skal til at smelte. Og så, når det er smeltet godt det her, så begynder det at bruges op på et tidspunkt. Når det bruges op, så har det den temperatur, og det begynder at få den der farve. Eller når jeg synes, det har den farve, det skal have, så er vi klar til at komme kartoflerne i. Og så er vi fri for de klumper. Hvis man smelter smøret først, sukkeret først, indtil det får den farve, kommer smøret i, og derfor kommer sine kartofler i. Så kommer der faktisk sådan nogle karamelstykker, som så først skal opløse igen. Det undgår vi ved den her måde at gøre det på. Så. Men det kan jeg lige stå og nusse lidt med, men så ved jeg, at måske Søren han kommer ind fra sidelinjen, fordi den her fætter her, den er ny for mig. Så hvis jeg skulle fortælle dem noget om den, så ville jeg lyve. Så det er bedre, at du gør det sådan. Ja. Kan man høre, hvad du siger, eller du kan jo komme på der? Den er jeg vant til at tage lige nu. Det er skarpe øje, lad nok mærke til, at der var en del ting her, de ikke havde set før. Ja, præcis. Og det her det er vores Rogue 425 Special Edition Phantom. Vi kan desværre ikke vise jer Phantom på papirsgrillene, de kommer først. Lige i starten af marts, tror jeg desværre, vi har fået at vide. Men den her, den lander på lager i løbet af, jeg tror Line, hun sidder og skriver med derinde, så kan hun lige skrive, når de lander. Jeg tror, det er uge 51, at de ankommer. De første er allerede solgt, og som I kan se, så er grillen helt mat sort. Super fræk grill, lys i knapperne over på sidstationen, hvor Martin han kører derovre, der er en rustfri ristkul i 304 stål, og inde i grillen, der følger der en varmehylde med. Og ikke der er rødkål på den, en varmehylde, som er sådan en speciel... Det følger ikke med. Nej, det er ikke med. Speciel varmehylde, hvor man kan hænge i den her specialrist, som også kan se på vores hjemmeside. Derudover, så vil jeg vise jer... Ja, der er ikke så meget mere at sige på den her mand, den skal opleves, den er sgu fræk.
og så det her mat sorte look, ikke? Det er fedt. En ting vi lige glemte at vise jer ind, det er vores nye den her store hvad hedder sådan en brædpande, hvor der følger et skærebræt med i bambus, og ja, det har sådan lige nøjagtigt, det kan lukke til hår, så man har et låg med ud, og ja, så kan man have skærebrættet med ud til grillen, og den er ved at være lidt brugt på lyden, kan jeg se der. Det er strømmen her, Morten, sådan ikke, den er ved at være. Ja, men nej. Ja, ja, jo. Kan vi høre noget? Ja, det kan også være, at vi skal have et prisleje på den nye grill her, sådan. Ja. Ja. Er vi på lyd? Den er Martins. Vi koster 12.000. Jamen, så prøv lige, så kan vi lige komme tæt på mig, dem der skal sige noget eller høre noget. Men lige en ting, Søren. Ja. Du kan lige få lov her. Bum. Bum. Hvad var det? Det var brændte mandler. Det kan jeg lige citere, mens du skal lave det. Altså, 200 gram mandler, 200 gram sukker, og 1 dl vand, og 1,5 spiseskefuld vanilje, og 1 spiseske, eller undskyld, 1,5 teskefuld vanilje, og 1 teskefuld kakaopulver. Men hvis man ikke kan huske, så ligger det ind på hjemmesiden. Hjemmeside. Ja. Og der viser vi også, hvordan man laver det. Ja. Nu begynder at få farve, Martin. Prøv at se her. Det her. Nu begynder at få den farve, det skal have. Det er sådan her brune kartofler, de skal sådan nogle søde. Begynder at boble lidt. Kan man lægge mærke til det? Sådan der. Og så er vi faktisk klar til at... Og der kommer Asger simpelthen lige med kartoflerne der. Det skal lige begynde at boble sådan der. Det kan man godt se på kartoflen forhåbentlig. Og når det bobler, så er vi klar til at lave de brune kartofler. Sådan der. Så er der nogen, der tænker, at så er det lavet med, at man skal lægge mærke til et eller andet bitte ting omkring mig. Jeg ved ikke, om jeg lægger ikke mærke til det, men det her karamelværk her, så er de klar nu. Nej, det er de ikke. Nu skal vi da så lov at stå, selvom kartofler, dem her, det er selvfølgelig pillet. Håndpillet, de er kogt, og så er de pillet. Man kan også købe dem på et glas. Hvis man køber dem på et glas, så skal de stå noget kun lang tid og tørre, inden de er klar. Men dem her, de skal ikke stå så lang tid. Men det tager lidt tid, inden det sætter sig igen, karamellen her nu. Så nu, det skal nok bruge 7-8 minutter, altså når man rører i det stille og roligt ind imellem. Så er kartoflen, eller karamellen sætter sig. Og når alt karamellen sidder på kartoflen, så er vi klar med det brune kartoflen. Så er det nu, det gælder. Yes. Ej, man skal ikke bare... Det er ikke nu her, man skal begynde at... se Disney derinde. Altså der, det skal man altså lige holde øje med, når man laver brune kartofler. Sådan der. Så kan det godt lige stå. Så rører jeg det en gang imellem. Yes! Jeg flytter mig lidt. Martin, hvad skal vi se på først? Vi skal se på vores and. Den tager vi ud til at starte. Den her herinde. Jeg har sat drøbbakken under igen. Det er simpelthen bare for ikke at få grillen firtet til. Så lad os prøve at løfte den ud. Lukker. Og så når man har grillet meget, så når man er varm, det er ikke så vigtigt. Prøv at se der. Ser det ikke godt ud? Du havde gang til at have den af inden. Det har jeg faktisk ikke. Ser det ikke godt ud? Der er ikke én, der kommenterer på. Hold det ser super godt ud. Godt ud, mand. Mega flot. Godt, Anders. Tak, Anders.
Og det er det med min kødnål her, de skal lige ud. Hvis jeg kan ramme dem. Der tager jeg lige, når det er lukket op, og så bøjer jeg lige for, at det ser fast. Det er skidesmart. Nå, nu skal jeg se her. Søren. Ja. Vil du smage noget? Ja, tak. Jeg har stået altså, og kigget på den fugl der, lige siden vi kom her i morges. Jeg henter lige Martin, han er lige hen og rører lidt i sovsen. Ja, her har vi sovsen. Og der. Og den måde, du lavede der med det der mel, du dryppede ned over, det var virkelig smart. Men man skal lige have, jeg har prøvet at lave det, man skal godt nok lige have ro i sjælen der, når man lige der drysser det mel ned over, og så satser på, at det ikke bliver holdt op. De er også, de er flot. Jeg har faktisk en gang i juleaften, der har jeg ringet til dig, Martin. For jeg er kun en gang vedrørende de brune kartofler, fordi jeg ikke kunne huske, hvordan man gjorde. Nå, så der hjalp du mig. Skal vi line op til smag allerede nu? Ja. Ja, det vi gør. Godt. Jamen, kan du tage... Du kan lige tage rødkålen derovre, så. Ja, det er bare stille her, skal jeg arbejde. Sådan der. Det er jo meget fedt, de her. Ja. Det er de nye ting, der fra Napoleon til næste år. Ja, ja, præcis. Ja. Skal vi bare lige, nu har jeg jo fået lidt at spise ved jer. Skal vi starte med dig, Søren? Ja, tak. Jeg holder den. Ja. Vi tager sovsen til sidst. Ja. Jeg kan se, og det dufter jul, ikke? Hvad er du til her, så? Ja, hvad er det? Blæver lår. Nå. Ui, det var den fint. Er den færdig, Martin? Den er perfekt. Hvis jeg ellers kunne ramme. Lige ramme ledet der. Sådan. Ja, sådan. Se, hvor det hele er dammet. Ja, det er flot. Saftigt, der. Sådan der. Og hvad med dig, Anders? Jamen, jeg tror godt, jeg vil have noget bryst. Ja, det var ikke dig, Anders. Men det blev det så. Jeg har to, Anders. Anders Lang, hvad vil du gerne have? Jamen, vil du gerne have bryst? Kan du tage og læse det der op til dig selv? Så? Det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Prøv at se her. Brødstykke der. Helt brødstfilet der. Sådan der. Så får du lov at smage det her. Det kan du godt spise lang. Sådan et helt bryst der. Det passer mig. Og så kan du lave... Du kan faktisk lave en tallerken til... Til Asger. Kan du ikke det? Så det skal jeg nu gøre? Ja, kan du ikke det? Det gør jeg. Jeg har faktisk ikke fået sovsen. Her ser. Det er blevet lidt tørt. Skal du... Hvad? Nå ja, skidt i tanderne og sov, for sådan. Altså, der er jo sådan en helletud på. Jeg har kun... Ja, det er fint. Der skal også være til os andre, ikke? Ja, undskyld. Ja, ja. Sovs og sup. Sådan der. Hvad er du til, Asger? Jeg tror, jeg venter til, for at se, at jeg har en hånd fri. Ja, det er da en god idé. Jamen, han er... Hvem er sgu? Det er under til dig, den der. Den der. Så tager jeg lige og smager sammen med her. Bare lige, ja, og så kan man godt. Sådan her. Med her. Mm. Det er konge. Man glæder sig godt nok til, at det bliver juleaften nu. Det smager af jul. Der er en bryst der, ikke? Mm. Det er jo sindssygt, som mørk der. Er det... Det er roslige med salg, der. Er det nu, at vi skal trække konkurrencevinderne og det? Ja, det kunne faktisk godt. Og så når vi godt det, så skal vi huske, at jeg har en flest der også. Ja. Jeg var lige ved at lempe. Ja. Men den tager vi lige om lidt. Jamen, nu skal I se her. Det er sådan, vi har faktisk to konkurrencer kørende i dag. Og ja, holder du den? Ja. Det er godt. Vi har to konkurrencer kørende i dag, og så har vi en adventskonkurrence fra sidste søndag. Og på adventskonkurrencen, den adventskalenderen, vi har kørt, der er det en Frank Lundgren, der har vundet. Frank Lundgren. Og vi vil kontakte dig. Og på midtstikken, som vi kørte en konkurrence med, det nye termometer, vi har fået hos Backyard Living, der er det en Lars Føns, som jeg tror er fra Viborg, der har vundet. Og nej, det er på, du kommer til at sige nu, det var for tidligt. Jesper Stein Jensen har faktisk vundet en meatstick. Det tror jeg, han bliver rigtig glad for. Han er meget aktiv inde på vores grupper, ved jeg. Tillykke med det, Jesper Stein. Og så er det så vinderen her, Lars Føns, der har vundet den her Travel Cue, og ham ringer vi lige op her.
Hallo Lars. Ja, det er Lars. Goddag Lars. Hej Lars. Hej. Tillykke med Travel Q. Tak for det. Det er dig, der har vundet. Det lyder rigtig godt. Så skal der laves julemad. Ja. Hvordan er det? Hvor er du bor hen i landet? Jeg bor i Viborg. Ja, det vidste jeg faktisk godt. Det havde jeg nemlig lige, det havde vist lige breaket. Men kan du godt bruge sådan en travel queue? Det kan jeg i hvert fald. Er du klar på at skal lave noget mad sådan til foråret på den, eller er det allerede nu her i vinterhalvåret? Det er allerede nu. Nå, det er fedt. Ved du hvad, vi får sendt den her travel queue til dig her i næste uge, og så håber vi, at du er lidt frisk inde på Napoleon Grillklubben og lige lægger et eller andet op, du har lavet på den. Det skal jeg gerne gøre da. Det er fantastisk. Tillykke med den, og glædelig jul. Tak, og i lige måde. Tak. Vi ses. Det gør vi. Ja, hej. Hej. Fantastisk. Det er dejligt at gøre. Det er dejligt med glade mennesker. Så sagde jeg det her med, at vi havde en ekstra konkurrence. Det er sådan, at i vores barbecue-team, der har vi Svend Nielsen, Bømsen eller Danish Barbecue. Han har lavet sådan en Christmas rub. Og han har faktisk gået og arbejdet lidt i kulissen her bagved i dag. Og her har vi sådan en Christmas barbecue rub fra Danish Barbecue. Og der vil også være lidt andet rub. Og så også en af marinaderen fra Danish Barbecue. Og der vil vi trække lod blandt alle dem, der har set med i dag, der har skrevet kommentarer derinde. Og så sender Svend noget til dem i næste uge. Så der bliver lige en ekstra præmie til en glad vinder her. Det forlyder det ham, der kom mel i kagen. Ja, og han har rørt kagen. Ja, det har han. Ja. Han har rørt kagen. Det var derfor, jeg så lidt dum ud, da du får mig. Jeg har været travl i dag. Ja. Og jeg må sige, at det smager jo ganske udmærket, det her. Det er jo simpelthen, altså på noget, hvis vi siger, det er ok, uden at være brændende. Ja, det vil jeg sige. Rigtig lækkert. Ja, Anders, hvis det kommer fra dig, så ved jeg, det er rigtigt. Hvis det kommer fra hjertet. Ja. Nå. Flæskesteg. Den er vi jo selvfølgelig spændt på, om deres brød svær på. Hvis det ikke er det, så stopper jeg med at grille fra i morgen. Nej, det gør jeg ikke. Men kun i morgen. Ja, i morgen, og så i overmorgen, så starter jeg igen. Godt, jamen lad os lige... Det ser lovende ud. Altså, jeg synes sgu ikke, det ser helt skidt ud. Men jeg tager den, vi tager den over på skærbrættet, at der er lidt mere lys derovre. Det er det der med de der grillfingre der. Prøv at se der. Sådan der. Synes jeg jo. Sådan synes jeg en flæskesteg skal se ud. Hvor det ikke er boblet op, men samtidig så har vi altså... Ej. Altså Martin, jeg har set mange flæskesteg. Det der, den er godt nok flot. Det er griseovl. Den er griseovl, ja. Den er ikke helt tosset, men altså den er så også lavet på en napoleongrill. Det stykke der. Ikke sådan? Jo. Den er der jo på den, der er det rigtigt. Ja. Så kan det jo næsten ikke gå galt. Martin, nu her, når vi lige står her og kigger på det her, så tænker jeg, der er jo en grund til, at vi laver det her online nu. Det er jo fordi, ja, vi ikke kan og må lave det, hvor vi er mange samlet. Ja. Men når nu vi nu forhåbentlig snart er færdige med det her pandemi og alt det her, så kører du jo faktisk og laver grillkurser. Det gør jeg nemlig. Ja. Og dem er man selvfølgelig velkommen til at melde sig til, og man kan faktisk også gå ind på min side, på Myggens Facebook-side, og så kan man bestille et gavekort til jul. Lidt til sin mand, eller kone, eller kæreste, whatever. Så. Men skal vi lige... Og det er myggens.dk? Eller, nej, Myggens Facebook-side ligger det inde på. Okay. Så. Ja. Så kan man også bare ringe til mig. Ja. Skal vi smage det her også? Lang? Stak du af? Jeg tror også, jeg kan høre der i baggrunden af ham der Bømsen, der Svend. Jeg vil også godt smage flæsken. Vi du kommer til at græde over der. Svend, han er mødt op i shorts i dag. Og der er ikke anden. Kom og tag en til dig. Kom nærmere. Sådan du får her. Ja. Sådan der. Jamen, altså man må godt bare tage sådan her. Ja, vi skal lige prøve den der julerub på noget af det også. Julerub. Jamen, hvor har du gjort af den der? Den der. Ja. Du så lidt ovenpå. Du får også lige over på din kolde tallerken her. Men det er svært, du kommer godt fra. Kan du ikke bare hakke dem lidt ud der? Jo, ja, det gør jeg da. Kan du også have lidt... Ja, så kom der. Sådan, værsgo. Nu er der sådan noget som det her, der synes jeg lige, men... Det skal jo næsten. Altså,
får den altså også lidt af. Rubber. Lidt rubber, lidt salt. Skal vi prøve det der? Juli rub. Jeg skal have sværere. Ja. Han sidder lige skabet, den der. Det skal du have. Ja. Og så må den ikke fedt at bare være fotograf, så ikke få lov at smage. Hvad temperatur laver du den på, Martin, hvis man snakker om kernetemperatur på flæskestegen? 70. That's it. Ikke 75. Skal den 70. Hvile? Og den må gerne hvile i 10 minutter. Så. Okay. Og det her er en god ende, vi lige tager fat i hernede. Det er den lidt fede ende. Så smager bare. Men nu har du jo også... Det smager svært på jorden. Øv dig godt og længe på de der flæskesteg der, Martin. Ja, har jeg. Jeg har også fucket det op mange gange. Mm. Ja, ja. Det gør vi andre også en gang. Ja, ja. Vi andre også. Men den er sgu god, den her. Det gør. Jamen, mørket det begyndte at sænke sig lidt herovre i Nordjylland. Og vi har også et stort crew bagved. Vi er kun 9 mand her, det skal vi lige huske. Ja, og alle så. De andre, de er bare sultne, de står der, vi vil have mad, så ja. Lige om lidt, så går ind, vi fodrer dem af. Men ellers så mørker er ved at sænke sig over Nordjylland. Vi har været i gang siden klokken 8:30 i morges. Vi synes, vi har haft en rigtig god dag, vi har haft lidt lydproblemer undervejs, det beklager vi rigtig meget. Der er nyt lydudstyr på vej. Det kommer ikke til at gentage sig, det håber vi. Men når det er live, så er det jo det, der er risikoen. Vi kan jo ikke bare lige tage det om. Men ellers så må vi jo se, om vi har nogen, der kan skaffe en ordentlig lydudstyr. Men skal vi ikke sige tak her fra Backyard Living i Brønderslev. Tak for Napoleon Grill Danmark. Og så håber vi, at I har nydt det og set med. Og I synes, det har været inspirerende, det vi har lavet. Tusind tak for i dag, og glædelig jul alle sammen derhjemme. Vi ses.